Løn hurtigt. Du burde kunne få en masse tværs over lige nu. Han er ude. Jeg husker det der, når man skyder en burst lige før, at det stikker hovedet frem. Kan vi komme frem på? Ja. Ud. Ud. On. Er du ude? Vi fik lige rykket det halve hold. Ja da. Undskyld. Kraft, jeg må skifte magasiner hele tiden. Hold det, hold det.
Hold kæft for godt det. Holy crap, I'm going along.